Sådan der. Nu tjekker jeg lige mine boller, for at se, om de er bagt færdige. De ser altså ikke helt færdige ud ovenpå, men nu dobbelttjekker jeg lige. Man kan nemlig høre det ved at banke på bollerne. Lyder det helt hult, så er de færdige. Og lyder det sådan lidt tungt, lidt dybt i lyden, så er de ikke færdige. Det lyder altså ikke særlig hult, så de skal altså nok have et par minutter mere. Så de ryger ind i ovnen igen. Sådan der. Jeg tror, de er færdige nu. De er i hvert fald blevet bagt flot gyldne. Vi laver lige testerne igen. Og vi vidste det. Lige slå på dem. Man kan godt høre, at det lyder sådan helt hult. Det betyder altså, at den er klar. Så rigtig god fornøjelse med baningen derhjemme.